Hej YouTube. Vi vil ind på CubeCraft og spille survival games. Du er sej med det. Ja, men nu er det jo så mig, der er bedst, ikke? Ham der med på 22, han er bare noget værd. Han kan simpelthen ikke finde survival games. Ja, er det derfor, jeg har fået 3 svær i Ja, kisten? det er derfor. Okay, hvor er du? Jeg kan ikke finde dig, mand. Jeg står stadig over ved de her kister og sådan noget, hvor ting folk ikke... Har du overhovedet et svær? Kom, Nej, jeg er lige foran dig her. Du får mit guldsvær. selvfølgelig har jeg da ikke det. Og lort. Alle når jeg tager sværen til Han tog gengæld. dit svær, mand. Der var en, der tog dit svær. Døde. Jubi, tak. Lort, der er en. Han var FK. Han var FK. Hey, har du nogle sko eller nogle hjelm til mig? Nej, jeg har brugt det helt. Hvor meget rustning har du? Jeg vil lige se. Jeg har det her. Ja, okay, vi har lige meget, hvis du får mine jerns... Nej, du får ikke lov. Altså, Okay, du får lov. Jeg har 3 Du får mit nederen guldhjelm. Okay. Kom så, nu skal vi have finde kister. Yes, Du ved, nakke alle de der tabere. Og der er kun 2 mere end os tilbage allerede, mand. Ja. Det er fordi, du lige startede med at nakke 2. Du snyder totalt. Nej, det er bare... Kom her ind i huset, lad os se, om der jeg startede med at få et jernsvær lige i starten, det ved du godt, ikke? Jeg fik en træøkse. Okay. Det er også sejt, ikke? Det var mega ej. Kom så, jeg går ned igen. Ja, det er... Og du tager den der vej. Nå. Man kan ikke gå ud der. Follow me. Hvor gik du nu hen? Kan folk overhovedet se din skærm? Ja. Det her, det bliver en meget mærkelig video. Undskyld YouTube. Med på 22 er ikke så god til videoer. Hey. Det er min anden video. Det skal du bare lige vide. Det er derfor, jeg... Ja, og hvor mange følgere har du? 0. Ja. Jeg kan ikke engang finde ud af at lægge videoer på YouTube. Jeg har også kun lagt 1 video. Altså, nu må lige... Okay, kom nu. Tror der er en jeg tror jeg hælder med mig. Jeg tror der er en kiste herovre. Jeg ved der er en kiste derovre. Nej, jeg ved det ikke. Kom nu. Ja, jeg synes jeg har set en kiste heroppe eller noget. Det synes jeg. Så der er helt klart en. De har også brugt samme måde som os, hvor de bare har lavet sådan en kæmpe kube. Der er en deroppe. Ham. Jeg er blind, jeg kan ikke se en dyr. Nu skal vi op og nakke. Hvor? Jeg kan ikke se. Kan du ikke se ham deroppe? Han står deroppe på de der 2 tårne. Og der, hvordan i alverden? Hey, har du noget mad? Ja, kom lige. Du får lige. Ja, det er fint. Kom så. Vi skal op og nu, Frederik, nu går vi op. Han er deroppe stadigvæk. Han gemmer sig sikkert bare deroppe. Han gemmer. Okay, husk at trykke W, hvis han skubber os ned, okay? Lort, hvorfor kan jeg ikke komme op, mand? Nå, jeg tager den vej. Hvor? Hvad? Han brugte en enderpearl. Jeg så ham lige. Der! LOL! Prøv lige at komme her. Han har en bue, og skyder efter mig nu. Hvad har han? Og han står der. Ej, vi kan jo ikke ramme ham. Så ikke der går op, men rammer skidt. Jeg tror, han er sej. Så ikke der går op, men rammer skidt. Vi mangler en bue. Jeg mangler nogle snebolde. Vi lader ham bare fyre alle sine pile af. Okay. Nu. Sådan. Gay. What? Nej, jeg troede det var ham, der skrev det. Nej, you're right. Hey. Ham, der skrev hvad? Stupid. Der var jeg lige ved at falde ned, tror jeg. Gay. Hvor er du henne? Her. Frederik, ven, jeg savner dig. Jamen, det var sødt. Jeg fandt bare din kiste, og så var jeg afhængig. Gay, mand, det er lidt svært. Hvad, mand? Du må godt få en guldhjelm tilbage, mand. Nej! Jeg har et halvt liv tilbage. Og et heldigt bo. Tag den der. Tak, din ko. Jeg er ikke en ko. Jeg gør lige noget, så jeg kan se, hvor lang tid altså, jeg har brugt. Der er kun gået 5 minutter eller sådan noget. Ja, det er også meget. Jeg glæder mig til Team Deathmatch. Så kan jeg lade godt nakke ham. What? Ej, han står og skyder mig.
Han står Han deroppe. skal ikke Han skyde. står deroppe. Hvis han Men skyder dig, mand, så dør du jo. Helt klart. jeg havde ikke set den taber. Men han skød, han ramte mig. Nu er jeg bare endnu mindre liv. Hvordan kan du mindre end et halvt liv? Ej, jeg nåede lige at heale lidt, ikke? Og så... Hvor er de snebolde, jeg har brug for? Jeg tror ikke, du har nogen. Jeg tror ikke, man kan få snibbold til ham. Nå, derinde. Åh, en kiste! Hvad er der? Vil du have... Ja, det vil jeg meget gerne. Okay, her. Så får du et stensvær. Det er da bedre end mit guldsvær. Her, det må du også godt få. I'm down, han er down. Han er down. Ellers lyver han bare, mand. Man. Ja, han er faktisk nede. Han er nede. Okay, vent. Han skyder efter mig, mand. Han bruger bagaimbot eller sådan noget. Og jeg nakker ham. Vil du have noget? Sådan. Vil du have et jernsvær? Så tag et jernsvær. Tak. Du bruger diasvær, ikke? Nej, jeg har stadig kun jernsvær. Jeg tog lige... jeg spiste det gyldent æble. Okay, vi skal finde ham der den sidste. Vi kan Ellers så går vi bare rundt og finder kister ind til deathmatch. Hvis vi ikke finder ham, ikke også? Så har du en bue, fordi jeg har masser af pil. Nej, desværre. Nå, men jeg har en bue. Okay, kom. Og der er jo selvfølgelig ikke nogen kister i det. De er jo nede. Har vi jo der, jamen har vi jo lidt. Ej, det... Nå, jo, okay, det er måske det samme Hey, jeg hus. kan se ham! Hvor er du? Se mit navnskilt. Okay, jeg kan se dig, Den. Hey, Kan du også se ham? der. Det er ikke mig, det der. Okay, vi kæmper ikke endnu. Ikke. Lort, så angriber du mig. Jeg sagde, vi ikke kæmper endnu. Jeg har lort mad. Det var mig, der Det er mig, der har alt den gode mad. Ej, stop, seriøst. Vi kæmper ikke nu. Jo! Jeg prøver at skamme beskrive det tricks, lille... Nej! Hvorfor siger du nej? Nå, okay. Det var... Ja, hej. Nej, ikke hej nu, mand. Jo, læg på mig. Jeg gider ikke mere. Okay. Hej, YouTube. Farvel, YouTube.